Din konkurrent svarer på kundehenvendelser kl. 23.47 en tirsdag aften. Du svarer først næste morgen. Imens har de allerede lukket salget. 78% af kunder køber fra den virksomhed, der svarer først, ikke den billigste. 62% af danske virksomheder mister leads efter lukketid. Hver uge. Det er 200-250 tabte kunder om året for en lille virksomhed. Og det er før vi taler om den tid, du bruger på at besvare de samme spørgsmål gang på gang. Kunstig intelligens er løsningen. I 2026 kan AI Chatbot svare på alle dine kundespørgsmål 24. juli. Booke møder. Kvalificere leads. Alt imens du sover. Prisen. 397 kroner om måneden. ROI. 16.000% den første måned. Stop med at miste kunder til dine konkurrenter. Atari sætter en salgsagent op på din hjemmeside på 10 minutter. Prøv gratis i 14 dage. Ingen betalingskort. Link i beskrivelsen.